Hej alle sammen, og velkommen til. Vi sidder på CubeCraft og spiller Egg Wars med Skymarks, min lillebror. Yay! Okay, lad os se her. Vi spiller på mappet Forest. Jo, det kan man da vel godt sige. Okay, jeg køber noget armor til os, Max. Ja, kan lige kaste nogle golden apps der bare til dig. Noget. Lækkert. Jeg har lige over, ud over hatten og får to mere. Nå, det er rigtigt. Det er dit kit. Ja, det er rimelig godt. Så det var fint her, Max. Ja, tak. Så kan du også lige få et våben. Her, du får lige en økse. Så laver jeg også lige en økse. Jeg skal lige prøve at komme på med det der. Hvad koster det at opgradere? 20 guld. Og folk er allerede inde på midten, Max. What? Jeg skal lige hurtigt også have en økse. Det kunne være, at jeg skulle lige skulle have en pickaxe først. Ja. Okay, du kan tage noget jern lige lidt. Jeg skal lige hurtigt. Ja. Sådan der. Tak. Se her. 48. Sådan der. Super. Så bytte. Du kan lige blokke vores æg af. Jeg gider ikke lave pickaxe. Eller jo, skulle man ikke lige. Med sneaky. Der er folk, der fornakker deres æg nu. Kunne jeg ikke lige skrue op for window settings? Nej, se. Window settings, nej, ikke size. Music and sounds. Det skal måske lidt højere op. Sådan der, 70%. Okay, skal jeg også lige have noget mad? Okay, så har jeg fået en pickaxe. Har du noget sten? Eller, hvad hedder det? Sandstone? Nej. Jeg har lige fundet jern. Ej. Det ville jeg have haft. Så nu har jeg en masse. Skal vi bare blokke på mit? Jeg bare bygge den. Jeg kommer. Og du har dækket os æg til. Super. Okay. Har du en pickaxe? Ja. Super. Og de kæmper derovre til siden af, med det røde mod gul lige nu, derovre. Ja. Grønt æg smadret. Okay. Sådan der, nu, jeg har også mad til dig, hvis det er. Ja. Jeg er næsten inde på midten. Okay, ja, du er inde på midten nu. Sådan der, kom. Jeg tog lige en anden. Okay, der er diamonds her. Og 5. Vi kan også lige videre og tage de næste. Dem tager du. Så jern. Kom. Ham der kan vi godt lige tage. Ja. Nice. Der er en herovre. Kom, vi tager hans ø. Jeg fik ham. Jeg tonser. Ja. Vi får deres æg nu. Nå. Ham den anden, han lavede suicide. Okay, nice. Var det lige et helt team, vi fik der? Ja. Yep. Og så kan vi Eller fik vi begge? Ja, det gjorde vi. Jo, det gjorde vi. Ham den anden, han hoppede over. Okay, så løb tilbage til vores eget æg nu. Har du guld? Jeg har 3 guld. Det er ikke så meget. Så 5. Vi starter vores obsidian. Bare løb ned på øen, så skal jeg nok lige skaffe noget guld. Jeg er hen og opgraderer vores diamond, så. Super. Der står en der. Jeg kommer tilbage på øen, og jeg skal lige få det lidt mere. Jeg skal ikke backstab. Jeg dræber lige i gul. Sådan der! Der er røget noget, jeg kan se. Jeg var lige ved at ryge ud over til det, jeg var bange for. Ja. Så jeg fik kun den ene farm, den handlede suicide for at få mod over. Altså hoppe ud. Ja. Lad os se her, jeg spiser lige golden apple. Jeg har 14 diamonds, jeg tager lige den anden diamond generator, så kommer jeg. Sådan der, 19 diamonds nu. Så er vi
råd til at eller så vi råd til at okre den. Du er lige ved at se rank op, var du ikke? Jo. Det kan også godt være, vi uha! Jeg kommer over til os nu. Vi er lille purple. Se der, de andre de har deres æg. Byt med hvad? Diamonds. Vi mangler nogle diamonds. Du kan lige få noget her. Værsgo. Se, obsidian, hvad koster det? 10. Så 10 guld. Hvad koster det? Så er der noget, hvor stammen skal nu til at hive. Og det er guld også. Så nu får vi bare masser af guld. Okay, se, hvad koster en kiste? Det koster 5, det kunne vi godt lige lave en af. Jeg laver lige en masse blokke. Kaster nogle ting til dig. Mange tak. Jeg laver bøffer. Skærer den på midten, og så ser om jeg kan få noget guld. Ja. Rød vil meget gerne hen til os. Rød bare kom. Nej, rød miner sådan, til vi kan komme på midten. Det bliver også fint. Nej, han blokker op. Han blokker op, det gør jeg også. Kan du lige kaste dit guld? Skal jeg prøve se, om jeg kan nå... Okay, her Max. Herovre. Beskyt det. Åh, han går på dig. Jeg spamklikker bare, for at han ikke kan gøre noget. Pisse, han samler vores diamonds op. Jeg havde 10 diamonds. Jo, kan jeg få dit guld igen? Ja, han samler også alt guld op. Den er kun nok. Jeg tror kun, der er 3 guld. Okay. Det handler bare lige hurtigt om at få noget beskyttende. Sådan. Kan han komme igen bare uden ting? Eller gang. Det kan være, han kommer med en pickaxe. Eller han har en pickaxe, ja. Det er det, der når man ikke rammer. Altså, det er virkelig... Det er pinligt. Ja. Mm. Jeg er 37 bøffer. Sådan noget guld og rød. Jeg ved sgu ikke. Rød, hvor stærkt er de? Grøn er ude, og... Blå, de udnytter grøns ø. Blå, de er ikke så stærkt. Så blå, de er den modsatte ende. Så vi skal næsten gå efter rød først. Ja. Eller hvor okay, så er den kapslet ind. Super. Okay, den ham den kommer. Han kommer bare. Så kommer han hen og sådan. Obsidian. Ah. Er det et eller andet sted? Nej, han døde. Jeg holder dem tilbage, Max, på kig. Skal jeg lave noget jernarmer eller noget? Det gør du bare. Der er lige med at lave fuld til mig, skal jeg lave til dig bagefter. Okay. Dræbt ham. Godt. Hop, parkour. Ej, de havde obsidianeret deres æg. Okay. Jeg døde. Jo. Rip. Der er noget, det er lige meget. Der er noget gear til dig over i den her. Oh nice. Skide godt, Max. Jeg kan give dig noget din hjelm her. Du får lige alt det her. Så går jeg lige ned og looter. Jeg kaster lige en anden hjelm ned. Nice. Okay, vi skal holde øje med dem nu, Max. hvad koster en bue? Skulle man prøve at blokke sig om bag dem? Nej, jeg tænker bare, vi går direkte på dem. Jeg skal se her, nu skal han en masse bøffer. Jeg tror, du er bedst at placere obsidian, så du kan lige finde. Skal jeg gå over? Jeg har ikke nogen pickaxe, Mads. Nå, men vi også. Jamen, jeg har heller ikke nogen pickaxe, så jeg kan sætte det. Flunny. Tak. Og nu blokker jeg også. Har jeg obsidian for oven? Prøv lige at smadre alle sandstøv. Jeg har lavet hele vejen rundt om. Ding. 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 Okay, ikke så koster 20, der er måske lavet en. Det bliver jeg bare skaffe ting til.
få nogle gables. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvor godt det her. Jeg er ikke for god til det der. Jeg ved ikke helt, hvordan man skal placere dem. Sådan, hvor det er mest smart. Mm. De finder bare på en eller anden måde, hvor det kan komme igen lidt. Ja. Yeah. Det går nok. Okay, 4 diamonds skal lave, 2 økser. 3 diamonds. Der kommer en. Åh, jeg kommer op. Jeg kan ikke se. 20 diamonds for diamantøkse. Hvis jeg lige rammer ned og tager dem, så har jeg nok til 2. Lad os se, hvad med en bue? Jeg vil hellere gå bue og så jernøkse, Max. Ej, vil du ikke have en? Okay. Sådan, jeg har lavet en til dig her. Ja, jeg skal lige holde den ned her, diamonds. Upti. Så kaster jeg den ned. Og tak. Hey, han er ham. Nice. Lad os se her. Nej, giv mig lige guld, Max. Punchbue. Sådan der, og så... Ej, nu kaster jeg med tingene. Pile, skal vi også have noget af. Har du en bue? Nej, først sådan... Skal jeg have en power eller en punch? Jo, jeg synes, det skal. Punch, det har jeg taget også. En power, det skader rimelig meget godt, ikke? Jo, men punch, det er det, der det slår dem væk. Det er altså også OP. Jeg tager punch. Så en pickaxe vil heller ikke være dumt. Hvad koster sådan en? Jeg har 10 diamonds. Jeg har 3. Det er noget for en flere. Du får lige 2 her. Det ser jeg nok. Kisten der, der kan vi lige smække den der ind også. Sådan der. Sådan der, sætter lige række. Du har nogle skyder. Ha, jeg kan godt smule drop. Jeg blev ramt, jeg ved ikke. Nå, du er derovre, han er derovre. Godt, du har det der. Jeg har de gode pile der. Ja. Så kan de gemme sig. Lige præcis. Det er virkelig gammel. Jeg må ikke få lov til at komme hen. Jo. Det er sådan nogle vandpartikler. Jeg er inde på midten. Han har punchbue også. Ja, det gør mig godt mærke før. Det ville skubbe et stykke tilbage. Er du klar, Max? Noget en vej, vi har inde på midten. Ja, ikke? Jeg er inde på midten. Han skyder mig. Super. Okay. Nu går vi stille og roligt ind på midten. Eller hen til dem. Ja, lige præcis. Pas på, at de skyder. Sådan der, Max. Jeg blev skudt. Det skader faktisk rimelig meget. Ja, det er fordi, det er en punch, så rører du bare langt væk og tager full damage. Inden jeg tænker, jeg tror, vi har været lidt for stille der game her. Ja. Man kommer bare til at sidde og koncentrere sig. Lidt for meget. Nej. Jeg skal ikke blive skudt sådan op. De har begge to bue, jo nu. Okay, Max, bare lad mig, hvis du får, så bygger jeg. Sådan er vi kommer tættere og tættere på.
bygger lige sådan en top på her. Prøv, hvis du lader mig stå forrest, Max. For satan, du skal lade mig stå forrest. Ja, det skyder. Ja. Yes. Nu bygger jeg lige den her vej, gør. Skal vi se. Hey, ja, de går mod øen i blå. Nej, blå. Det er rigtigt. Blå er jeg også. Jeg kommer her. Ja. Sådan der. Kom i tons. Nej, vi tager rød. Nu er blå svage, og nu kan de komme og deltage i krigen. Ja, eller den ene her. Den anden her, man ser det. Vi skal bare smadre deres æg, så kan vi begynde at fokusere efter blå. Vi skal bare have deres æg ned, okay. Åh nej, jeg faldt ned, Max. Jeg faldt ned. Nej, ikke godt. Max, kommer du ned og hjælper? Jeg er fanget et eller andet sted. Hvor held, jeg dør. Ej, du skulle komme og hjælpe. Ja, den dræber mig. Nå, men så prøv at flygte, så vi sparer dine ting. Åh, man. Det er ikke for godt, det her, Max. Jeg vil dø. Gabel. Ja, jeg nåede det. Når du tilbage? Åh, jeg fik skudt ham ud over. Nice. Den ene med skjold. Skide godt. Og nu kommer den anden. Tror jeg. Hold dig tilbage, Max. Kom, nej, jeg bare gå tilbage. Nej, det er godt, hvis jeg fik også skudt ham den anden ud over. Åh, tons dem. Jeg tager træerne. Det er sikkert. Jeg kommer også. Med økse og det hele. Og læderarmer. Godt. Læderarmer. Jeg gør det for holdet. Jeg tonser direkte, okay? Jeg tror ikke, jeg har deres æg. Nice. Jeg fik det. Nice. Please, jeg fik begge. No. Okay, Max. Du bliver ved vores Diamond Gen Reel, jeg går til deres Diamond Gen Reel, okay? Okay, jamen hvad skal vi så have? Et notch? De skriver hacks og alt sådan noget, og bogsniper, what the fuck? Jamen det er da en bunke dårlige tabere. Ja. Nu er det en ven, og de andre, vi fik en af deres ud over, men jeg døde jo også med mit. Ja. Okay. Jeg skal... Du samler bare en masse diamonds til mig, ikke? Ja, hvis jeg kan lave en gaps til mig. Jeg laver fuld iron armor selv. Ja. Okay, jeg har lavet 18 diamonds. Så det kommer ikke til at tage lang tid. Jeg har lavet nok gear til det. Hvis du laver... Jamen, jeg har lavet gear. Max. Ja, jamen, jeg har stadig... Jeg har 20 til dig. Okay, super. Hvor meget skal man have for et skjold? Og det tjekker jeg lige. Jeg tror, det er ind under armen. Det er 30. Man skal have. Og jeg er 30. Jeg laver lidt skjold, okay? Yes. Så skal jeg bare lige hente bue, og så kan vi... Og diamond lyks. Jeg laver bue til dig. Ja, jeg tager jernøkse, Max. Det er fint. Men jeg kan godt lave en bue og en jernøkse. Eller diamond lyks til dig. Okay, så gør det. Ja. Jeg skal lige have et skjold, sådan der. Er det punchbue, du har? Eller hvad? Ja. Jeg sætter den billige, som er punch. Ja. En diamond økse. Sådan der. Bare kom tilbage, så... Kan jeg lige låne nu. Okay, du har diamond økse. Jeg skal lige hurtigt have de sidste diamonds, der kommer. Ja. Jeg har 9 diamonds. Jeg har 15. Jeg tager lige hurtigt at lave en diamond pickaxe. Ja, det har jeg allerede. Ja, sådan der. Og det var faktisk ærgerligt, at jeg døde, at jeg faldt ned, ikke også? Mm. Tror det var dårligt på kurvefælde. Jeg kan ikke engang huske, hvad det var. Jeg er ikke engang sikker på det. Jeg har en stik pil til dig og sådan noget. Jeg ved sgu ikke, om de har tør at gå, når vi har sådan
mærkelig vej. Men helt seriøst, den er virkelig mærkelig. Der har vi lige der. Burde jeg lave et skjold? Ja. Punch boo der. Golden apples. Hvad? Jeg har et skjold. Jeg har 13 golden apples. Det er lige to kiste. Så skal jeg se, nu har sandstone her. Okay, du klar, Max? Vent, hvor meget? Jeg skal have noget mad, Og så er jeg klar. Skifter min texture pack. Skifter du texture pack? Jeg havde texture pack til, så... Aha. Det var ikke helt så godt. Mad. Og så tager jeg lige noget beef. Og bøf. Okay, Max. Og klar. Har du gabels? Skal lige have et screenshot, Max? Ja. Og så sådan her, og så... Er du klar? Jeg skal lige et sådan der. Og så skal jeg have en skjold i mit sådan der. Hvorfor har jeg ikke? Nå, jeg skal lige bytte rundt. Nej, hvad? F1 sådan der. Okay, sådan her. Se lige, hvor de gør sådan her. Så ser det godt ud. Sådan her. Og så screenshot. Nice. Jeg er allerede med, så... Sådan der. Jeg lige skulle stille mine ting ordentligt. Jeg tror lige, jeg tager mit skjold ud, så jeg kan se. Jeg skal jo have et eller andet som til den der thumbnail der. Ja. Okay. Jeg tager lige det der skjold ud, til vi kommer hen mod dem. Let's go. Jeg tager også skjold med. Det kan altså ikke blive nødvendigt. Hvor er de henne? Okay, Max. Blå. Er det... det er lige ud her. Ha? Hvor er de der overhovedet? De er her. Jeg tager deres æg. Ja. Sådan der. Godt. Skyd ham, når han sigter. Nej, jeg røg ud over. Nej, det er løgn. What? Det er jo mega nemt, man kan ryge over her. Nå, jeg tror bare, du gør det hele. Nej. Jeg løber over deres bro. Jeg klarer det. Golden apple. Skal jeg komme? Nej, bare bliv på øen og farm. Please sige, at jeg fik slået ham ud. Nej, han ryger ikke ud. Okay, Max. Det er en start, det der. Ja, jeg har lavet nok til fuld af armen over. Come on. Det var ikke så godt, jeg prøvede at komme til at hoppe, men... Ja, så flyver man bare ud over. Ja, især når det er punch. Nå, jeg har lavet fuld armen. Seriøst? Ja. Ja, jeg mangler bare lige det der pile og bue og økse. Og jeg pludselig ikke en... Jeg har skudt en ud over! Ja, godt. Jeg tager ham den anden i en ven, Max. Ej, så når jeg jo ikke være med. Skynd dig. Bare løb. Jeg mangler 3 diamonds. 2. Nej. Kom så. Kom her. Vi skal hurtigt dræbe ham. Jeg tager ikke blokke med. Jeg dræber ham. Slå. Nu er jeg på vej. Jeg får larme noget. Ja, vi vandt! Okay. Skide godt. GG. Jeg håber, I kunne lide den her video, Max. Jeg håber, I kan lide den video. Ja. I er velkommen til at smide like, og indtil næste gang. Hej hej!